Ja, poptrioen Sukkerchok er på få år blevet et meget populært navn på den danske musikscene. Nu forsøger en af de tre, nemlig Ines her, at slå igennem på egen hånd. Men hvordan gør man nu det i en musikbranche, der er ramt af krise? Ja, man kunne jo starte med at droppe pladeselskaberne helt, og så få vennerne til at sælge musikken. I'm not in love with you anymore. I fell in love with a dance floor. Inés Gavilanes er spændt, som man kun kan være, når man skal udsende en ny plade. Desværre har jeg ikke nogen børn endnu selv, men jeg tror lidt, at det er det tætteste, man kommer på at skulle vise sin nye baby frem. Til forskel fra Sukkerchok-tiden kommer musikken dog denne gang til at blive solgt på en helt ny måde. Jeg må godt sige, at det er mine venner på Facebook, der skal bære det videre. Inés Gavilanes har meldt sig til den netbaserede musiktjeneste minmusikbutik.dk, og det får populært sagt vennerne på nettet til at sælge musikken for hende. Metoden er, at Inés Gavilanes fans på Facebook kan lægge hendes musik i deres egen musikbutik. Derfra sælges den til fansenes venner, og den hjælpsomme fan får hver gang 10% af pladens pris. Man har meget hurtigt kan komme ud med noget musik, og 2, at man kan komme ud meget, meget bredt og vidt. Og med det samme, det ligger ude på din Facebook-profil, så ser dine venner det, og så kan det være, at der er en af dem, der anbefaler det, og så spreder det sig som ringe i vandet. Sigurd Bjørn er en af de første, der har oprettet en musikbutik på sin Facebook-profil. Det er jo bare en måde, der gør, at vi som fans vi kan hjælpe vores idoler endnu mere til at komme det stykke længere med deres karriere. Sandsynligheden for, at man køber noget, når man har set det fra sine venner, er 6 gange større. Den trofaste fan er enig. Der er flere fordele ved den nye musiktjeneste. Der er en ting, der er smart ved den her hjemmeside. Det er, at man kan hjælpe sine idoler med at sprede musikken, og så kan man poste på de sociale netværkssider, og så kan man tjene penge på det. Den nye plade fra den tidligere Sukkerpige ventes klar til oktober, og hun er jo ikke alene om at sælge musik via vennerne. Også navne som Burhan G og Nick Jay sælger deres musik via minmusikbutik.dk.